Hej, og velkommen til. I dag vil jeg lave en udpakning af Tonic Studio Craft Kit, som er lige kommet ind ad døren i dag. Jeg skal lige over på min kanal her. Øjeblik. Og så skal jeg lige skrue ned her. Sådan der. Nu kan jeg både se, hvad der sker det hele, så det er dejligt. Nå, men jeg har fået det her craft, eller hvad hedder det, Tonic Craft Kit i dag. Og det er nummer 21. Der vil jeg tage, at man kunne se den der lampe der. Jeg har fået en lampe mere, så der kommer noget mere lys på bordet her. Men jeg synes ikke, at det hjælper så meget. Nå. Men i hvert fald, vi går i gang her. Jeg har fået sådan en her, hvor der er også der er sådan noget reklame noget. Og her fortæller den så, hvilke stone drops, der er kommet. Og der er kommet en helt ny en. Og den hedder... Kan vi se her. Rust Iron. Altså rustjern. Rustet jern. Jern, der er rustet. Kan man også sige. Og de er kommet også i en helt ny fasong. Jeg synes, den er rigtig, rigtig fed. Sådan der. Dem her, det er bare noget reklame på deres ting. Så der kommer den her. Den synes jeg er fed. I den ene ende er den meget hård. Og i den anden ende er den meget blød. Jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig set nogen film med den endnu, men jeg skal da helt klart ind og se, hvad det er, man kan lave med den her. Men jeg går ud fra, det er lidt ligesom den anden, de havde lavet i lille format. den har jeg ikke givet jer sådan her. Nej, det har jeg ikke. Det er også lige meget. Men den er i hvert fald fed, synes jeg. Så der kommer sådan nogle små guldflager. Så jeg kan åbne den, uden at få alt det der guld ud over det hele. Det er altid spændende. Hvis jeg altså kan holde det her klister af. Hold da. Det er ikke bare lige noget, man bare lige åbner den her. Nå, vi prøver. Sådan. Hvis jeg får guld flere over det hele, det gør jeg garanteret. Skulle du ligne mig? Nej. Det er sådan noget fint guld. Prøv at komme herop til jer. Ja. Super smukt. Men oppefra ligner det ikke sådan rigtig guld. Men herude siden, der synes jeg godt, man kan se det. Jeg skal vise det her. Eller nede i bunden måske. Men den er rigtig fed i hvert fald. Jeg putter lige de der klister på igen her. Bare lige for at være sikker på, at det ikke lige pludselig flyver af. Nå, så er der også de her washi tape. Og de skulle være rimelig gode. Er der nogen, der siger til at lave kort med? Så det håber jeg bare på. Undskyld. Så der er det der Embellishment Muse, som jeg også har vist før. Der viste jeg det fra en stor en, jeg havde. Men det her, det skulle gerne være en helt ny. Og den hedder... Ja, det gør den. Det kan jeg ikke se her. Jo, Cosmic Brown. Cosmic Brown, den ser da blå ud. Jeg må lige kigge her på siden her. Nå, det er lige mig, der tager hår her. Kan jeg se herude? Mini Expanding Muse. Boatyard Blue hedder den.
Man kan vide, hvor jeg finder det navn henne. Fordi det synes jeg ikke lige, jeg kan se her. Der går ned der Cosmic Brown. Det er sjovt. De må have prøvet den forkerte en på. Ja, okay. Men den er fed. Og så er der en til samlingen. Vi får jo de der engelske der en gang imellem. Jeg skal se, om det er den, vi har i forvejen. Det er det garanteret. Nej. Jeg havde Panorama Rose, og nu havde jeg en Poppy Red. Ej, hvor dejligt. Det bliver fyldt op stille og roligt. Dejligt, dejligt. Det kan vi gerne lide. Så kan jeg det her på først her. Sådan der. Jeg lægger dem op på plads. Jeg putter dem ned i det samme æske som dem fra Tim Holtz. Nå, det var den der. Og så som noget nyt, så er der kommet en stencils med. Og den kan man jo bruge på at krydse på tværs og op og ned og rundt og hen og hvad man nu har lyst til. Så den glæder mig helt klart til at skal prøve. Og der er mappen her. Der er nogle fede stempler her. To styks. Og så er der 10 styks. Hvad hedder det? Dice. Hvorfor der tæller det til 10? Det er fordi, der er den her med ordene, og så er den udenom. Og den her med ordene, og den udenom. Så den gælder for 2 og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nå, jeg kan ikke engang få noget at tælle mere. Det skulle godt gå, det her. Og det tænker jeg også, at jeg skal prøve at lave nogle kort med. Sådan der. Men jeg skal lige være færdig med de albums, der jeg er i gang med her. Så går jeg i gang med min ting her. Og så er der forskellige slags papir her. Eller karton. Der er 8 forskellige. Der er sgu næsten vendes om, så man kan se, at det er det der linen. Prøv at se den her. Det ligner sådan noget stof. Det ser rigtig flot ud. Og det er til guld. Og så er der noget bordeaux-rød linen. Og så er der den her. Den er også helt vild. Prøv lige at se her. Wow. Ja. Og så er der den sidste. Nej, anden sidste, kan jeg se. Sådan der. Og det her, det er så den sidste. Sådan der. Den er sådan en rødguld, tror jeg, det hedder. Når man kigger sådan på en bestemt måde, så ligner det bare brunt. Men det er, hvad der kom med den her gang. Og jeg er da super spændende, og jeg er spændt på at komme i gang med at prøve noget af alt det her. Og jeg skal da helt klart ind og se nogle videoer. Jeg har med vilje ikke rigtig givet at gå ind og se nogle videoer, fordi jeg ved, at vi først får dem sættet næsten en måned efter, at det bliver vist på YouTube. Både fra fabrikanten, altså Sonic Studio, men også af alle deres scrapper, der sidder og laver tingene for dem. De laver jo filmene cirka samtidig. Så det er lidt øvsus bøvsus. Men jeg har bare valgt, at jeg venter med at kigge, til jeg har fået det og sidde med det i hænderne og lige selv prøvet det af, og så kan jeg gå ind og kigge. Så må vi jo se, om der er noget af det, der kommer til at ligne det, som de har lavet. Det kan jeg jo ikke garantere for, fordi jeg kigger jo ikke, før jeg har lavet det. Men i hvert fald lige så snart, at jeg er færdig med albummet, som jeg laver i morgen aften. Det skulle gerne blive færdigt i morgen aften. Så tror jeg, at jeg laver en video til weekenden med det her, så man kan sidde og hygge sig i weekenden, hvis du nu også sidder derude og har fået Tonic Studio Kit
rigtigt, det hedder Tonic Craft Kit. Det er sådan, det hedder. Undskyld. Så hvis du har fået det, så kan vi da sidde og gøre det sammen. Jeg tænker, at måske gør det lørdag. Eller søndag, det vender jeg lige tilbage med. I ser det i hvert fald ind i gruppen. Men ha' en dejlig dag. Og vi ses derude. Pas på hinanden. Vi ses. Hej hej.